Hej, og velkommen tilbage til Radio Forvang. Nu er det blevet tid til dagens quiz, og dagens emne er dyrelyd, så det skal nok blive super spændende. I studiet har vi vores lydmand Bente, og så har vi Jeppe og Morten, som er vores dyrelydseksperter. Velkommen til. Mange tak. Mange tak. Kan I fortælle lidt om jer selv? Jamen, jeg kan da godt starte med at sige, at jeg kan godt lide naturen, så jeg er tit udenfor og lytter til en masse fugle og til en masse dyr udenfor. Så jeg kan godt lide at gå i zoo. Så det er nok en af grundene til, at jeg godt kan. Jeg er lidt dyreekspert her. Jamen, jeg har været meget ude i naturen, og det har jeg været ude i Thailand, så jeg kender rigtig mange dyrelyde. Okay, vi spiller dyrelydene en af gangen, og så skal I bare sige, hvad det falder ind. Og så når I gætter rigtigt, så får I 1 point. Yes. Det er marsvin. Yes. So true. Det er en fugl. Det er... Det er et... Forkylling! Fuck det. Yes. Okay, næste. Det er en punkrot, det der. En bille. Nej. Det er en bi. Nej. Jamen, jeg siger pas. Sådan det. Det er en lav. Nej. Det er en André. Det er en tus. Nej. Hvad fanden kan det så være? Det tror jeg ikke, I kan gætte det. Hvad er det, Bente? Det er en skorpion. Det er som om, jeg vidste, hvad en skorpion sagde. Altså, jeg bor kun i Danmark. Det er Morten, der burde svare på den der. Jeg kan ikke det. Det er en bi. Yes. Er I klar til næste? Ja. Det er en delfin. Yes. Morten, du er alt for langsom. Det er en fisk. Yes. Altså, jeg kan lige så godt stå med hånden i vandet. Det er en frø. Ja. Sejt. Påfugl. Det Nej. Morten, det ser ud som om, du godt ved. Det er den der fugl der med de der rigtig mange farver. Hvad nu Ja, hedder? det, En papegøje. Yes. Oh my god. Morten, det så lige ud, som om du godt vidste, hvad det var. Det vidste jeg også godt. Okay, den næste. Det er en måge. Det er en kat. Det er en kat. Det er en hund. Nej. Lige afspille den igen. Skulle det en stork? Nej, det er sgu et frøer. Nej, det er... Nej. Det er... En havørn. Nej. Er det en fugl? Ja. Kan den flyve? Ja, jeg ved. Ja. Der er faktisk nogle fugle, der kan flyve i morgen, ikke? Okay. For eksempel en strus. I kan ikke gætte, hvad det er, det tror jeg ikke på. Jeg tror, det er... Flamingo. Yes. Oh my god! Fuck, Jeg fuck, gættede mig. Ja, Det er en uld, det er en uld. Hvem den? Det giver jeg begge to. Ej, high five, Morten. Fordi vi er venner. Det er en anden. Yes. Pis og lort. Morten, du er ikke så Kom nu, godt. Morten. Den burde jeg vide. Det er en ørn. Pis og lort. Hvorfor er jeg så langt? Hvad? Må vi lige høre den Fuck, igen? var det? Det er sgu da kyllinger. Nej. Er det et vanddyr? Nej. Det er en fugl. Er det en fugl? En slags fugl. Yes. Må vi lige høre den igen? Nej, det var ikke forkert dyrlyd. Jeg siger pas. Jeg siger... Det må være en... Du ved det ikke, Morten. Jo, Det er så gæt. det tror jeg ved. Jamen, altså... Okay. Nej, det ved jeg ikke alligevel. Okay, Bente, hvad er det? Det er kalkun. En kalkun. Det er en kalkun. Så vidste jeg godt, hvad det var. Jeg vidste også godt, hvad det var. Det er flere ender. Det er S. Gæs. Yes. Det er S. Åh, nej. Det er så Det er måger. Det er måger. Pis. Nej. Hvad fanden er det så? Flagermus. Nej. Musflower. Nej. Musvåge. Nej.
det en fugl? Ja. Jeg tror, det er en lærke. Nej. Solsort. Nej. Der er sgu de der fugle, der går i flok. Jamen, der er mange fugle, der går i flok, men altså, der, de der sorte fugle der. Dem, Solsorter. Nej. Jamen, jeg ved sgu ikke, hvad det er fuglelort, der Ja, er. Hvad er det? vi ved ikke, hvad der det er er. ikke nogen, der ved, hvad det Det er en svane. En Det er, abe. det er en hund! En abe. Nej. En tyr. Det er en bøffel. Jeg vil lige høre den igen. Det er ligesom en handdyr, der er ligesom par eller sådan noget. er. Det er en abe. en bjørn. Jeg har sagt en abe. Er det en gorilla? Ja. Er det? Ja. Hvad? Fuck ja, mand. Helt seriøst. Må jeg ud? Det er en Det er orangutang. en orangutang. Det er en abe. En chimpanse. Ja. Okay. Det er en abe. Det er en chimpanse. Okay, lort. Okay. Det er en tiger. En løve. Ja. Pis. Mon, du er alt for langsom. Sådan fungerer min hjerne, altså. Langsom, ja. Det er en tiger. Yes. Pis og lort. Det er en ulv. Ja. Nå, det var rimelig godt, begge to. Det er en elefant. Nej. Det lyder meget skræmmende. Det er, det er, Er det ikke en bøffel? Nej. Det er en flodhest. Nej. jeg vil stoppe med at gætte så meget. I gætter ikke den her. Det tror jeg ikke på. Jo, det Er tror jeg. det en puma? Nej. En bjørn? Nej. Prøv lige at afspille den igen. Jeg har hørt den der lyd før. Det lyder som en hissig bil eller sådan noget. Sådan en, der har taget velbrugt. Okay, den lever i vand. Så er det sgu da en flodhest. Er det en krokodille? Er det ikke det? Ja. Det er en krokodil. Fuck for Helt nice, man. seriøst. En elefant. Yes. Det er korrekt. Hvorfor er det så Mon, du ved hurtigt? det godt. Du var alt for langsom. Er du klar, Morten? Ja. Ja, Mon. Det er en hyæne. Fuck. En flagmus. Ja, du vil sige det. Jeg vil lige afspille den igen. Jeg skal sige National dyr. Hvad? Den her kanal der. Ja, det har jeg også. Hvad hedder det? Animal Planet eller noget? Ja, Animal Planet. Okay, jeg siger pas. Det lyder mærkeligt. Ja, den lyder også med. Det er zebra. Lol, det vidste jeg sgu da godt, Ja, det vidste jeg sgu godt. Det har vi sgu da... Jeg har set den på den der striber, den film der. Ja. Det er faktisk stripper. Ja, fast striber. Okay, vi kører videre. Det er derfor, du er Okay. dyreekspert. Jeg er dyrekspert, jeg ser tit film. En ko. Den bøffel. Nej. Det er en oks. Nej. Fuck, det lød sjovt. Jeg kan ikke bare få det igen. Ja. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det er... Det er et stort dyr. Det er et stort dyr. Det er en flagmus. Ja. Den lever også i vand. Så Det er flodhest. Yes. Seriøst. Pis og lort. Hvad er det nu, kalder sådan en på engelsk? Sådan en I den tid. Hippopotamus. til hippo. Er I klar? Hippopotamus. Det er en hyæne. Er det dyr, der går på 2 ben? Nej. 4 ben? Ja. Det må være en... Ude i junglen? En ørkenkat. Nej. Ikke i junglen. Hvad? En ørkenkat. Nej. Er det en kat? Nej. En siamis? Nej. I en jungle? Nej. Er det en panda? Nej. Jeppe. Hvad er det? Det Hvad er det? er ikke noget, du ved. Det er næsehorn. Hvad? Hvad? Lyder den så fesen? Den pæv jo. Er I klar? Ja. Ja. Det er simpelthen, der kvæler en lille baby. Eller sådan noget. En sur mor eller andet. Raging sister. Ja, jeg ved sgu ikke. Altså, er det et dyr, der kan flyve? Nej. Det er det ikke. Så er det en hyæne. Nej. En gazelle? Nej. Pis og lort. En giraf. Nej. Pas, jeg ved det ikke.
Jeg ved det heller ikke. Okay, det er et dårdyr. Et dårdyr. Ja. Det er et dårdyr. Det er dårligt. Det er et dårdyr. Det var tæt på. Ja. Gazelle og dårdyr. Ja. Same shit. Same shit. Hyæne og dårdyr. Same shit. Det er så meget en gazelle. Nej, det er en flagmus. Nej, Hyæne. nej. Hvad fanden er det så? Er det en giraf? En halv delfin. En halv delfin. Ja. Kan vi lige bare høre den igen? Det lød lidt sjovt. Den due. Nej, Det er en fugl. nej, Er det et dyr på 2 ben? nej. 4? Ja, I kan ikke gætte det. Jamen pas. Det er en dårdyr. Så, hvad er det? det er et æren. For helvede, det var det første, jeg gættede i hele lejen. De går Det sgu er- da også på 2 ben næsten. Ja, Nogle det skal gange. være 2 ben. Ja. Så er det kravle lige på 4. Ja, holy crap. Den ko. Det, er en- Nej, det er ikke godt. Det er så meget en myslur. Myslur. Og vi ved ikke, hvad det er. Det lyder som en dør, der mangler olie. Nej, det er ligesom, jeg vil prøve at leve på søen i gang nede i hallen. Jeg ved. Jeg Okay, bare sig, hvad det er, Ben. det er et lama. En lama. vi skulle da Det ikke skal man, en hvis det er lavet, så kan man høre sådan lyder sådan. Ja. Okay, jeg tror, at nu kommer den sidste dyrlyd. Sidste dyrlyd. Bring it. Er I klar? Ja. Det er en hyæne. Nej, For helvede. Det er en flagmus. Er det ikke en flagmus? nej. Helt synes, er der ikke nogen Du gætter bare flagmus på i der? flagmus hver gang. Hør den igen. Det er en abe. Det lyder som om, den griner. Datgrin. Ja, det er sådan en udviklet and. Ja. Den griner fandme også alt. I kan ikke gætte det, okay? Jamen, No faith, ikke også? Kom nu lige. Okay, du kan godt gætte det, sikkert. Ja, jeg har den lige på tungen. Okay, Jeppe. Det er en computer, Ligner en der hyæne. afspiller den. Lige en hyæne. En babyhyæne. Så er det... Så er det en løve. Det er en puma. Nej. Er det en leopard? Nej. Kan vi få et startsbogstav? Så kan jeg vide, hvad det er. V og H. V og H. Det står. Vampire eller sådan noget. Det er som en hund, på en måde. V-hund. En Varulv. Nej. Nej. En vlaktopus. Jeg ved ikke, hvad det er for et forbandet skoddyr. Kan du gætte det, Morten? Nej, men altså, hvis det starter på V og H, helt seriøst. Det gør det ikke. Kan det ikke? Altså, det er 2 ord, der er sammen. Det er en hund, på en måde. En V. Noget med V og så hund. En varulv. Ja, jeg ved ikke, Jamen, hvad det det har jeg jo sagt. vel. Kan jeg lige få de næste to startsbogstaver? Det er Warwick. er. V-I. Hund. V-I hund. Kom nu. Hvis I ikke gætter det nu, så siger jeg. En vinhund. Nej. Vi var... Vibus. Det er faktisk en hjemmeside. Hvad? Der mangler 2 bogstaver. Men så kom med dem. L. Vind Jeg har lige sagt det. Vild Men hund. det er bare sige, hvad det er. En vild hund. Det er en vild hund. For helvede, man kan, Det skal da mit første gæt. man kan bare sige en vild hund. Okay. Det er så min hund, det er sgu også en vild hund. Okay, vinderen af quiz med dyrlyd er Jeppe. Mange tak. Jeppe, What du is må it? have Mange fået tak. Holy det. Må jeg få en præmie så? Ja, præmien det er linket til hjemmesiden, så du kan høre dyrlyd hele tiden. Er det ikke en lækker præmie? Det var alt for dagens quiz. Vi håber, I havde det sjovt, og tak fordi I lyttede med. Du hører Radio Fjordvang.